Nå, Morten, så kan man sige, at sæsonen er ligesom i gang. Og hvis jeg skal tænke på et ord som overskrift på den her kamp, stresstest, er det dækkende? Ja, det synes jeg, det var. Det var hæsblæsende, stressende, men samtidig lidt den her typiske første kamp, hvor man bliver ramt af alt muligt, man ikke lige nødvendigvis måske har trænet på efter 4 uger i sæsonen, ikke? Så mange nye ting, der kom ned over os, men jeg synes, vi håndterer det fornuftigt. Ikke til UG, men fornuftigt, og vi får en sejr, og det er jo lidt det, der man sidder med nu. Det er, at vi trods alt fik en sejr i åbningskampen. Du står stadigvæk som kaptajn for Herning, men du har fået et nyt trænerteam. Du har fået stor del et nyt hold. Hvordan fungerer det for jer? Nu har vi jo i Herning, synes jeg, igennem længere tid nu opbygget en kultur, som de nye trænere bygger videre på, de nye spillere hopper med på vognen. Så på mange måder ligner det jo det vi i hvert fald i omklædningsrummet havde fra sidste år. Så nu er der kommet et nyt trænerteam, der med nogle nye idéer og nye tanker, og der er vi stadigvæk utrolig langt nede, skal vi sige, i pyramiden, til vi topper, tror jeg. I dag var vel ikke på nogen måde det flotteste hockey, vi har spillet indtil nu, men jeg synes, man kan se, hvad vi gerne vil. At det så ikke lige altid lykkes, som jeg sagde til UG, det er sådan, det er. Men jeg er sikker på, at det er starten på noget rigtig godt.